Hej og velkommen til Prison Architect. Mit navn er Napster, og i dag der vil jeg vise det her sjove indie-spil, som er lavet af Introversion. Prison Architect er et fængselssimulator/byg/styre/lede/undgå, at der er nogen, der flygter fra dit fængselsspil. Og det er lige i øjeblikket i alpha version nummer 13. Og ja. Og jeg har haft rigtig mange timer til at gå med Prison Architect, og jeg synes, det er vanvittigt sjovt. Det kan hentes ind på Steam for 25 € eller sådan noget, lige omkring 200 kr. Og jeg har spillet det ufattelig meget, det her spil her. Det eneste, der er ved Prison Architect, er, at det er fyldt med bugs. Og på et eller andet tidspunkt, så går jeg i stå, fordi så kommer der et bug frem, og jeg kan ikke komme udenom det, jeg kan ikke gøre noget, og hvis man skriver på nettet, er der folk, der har det samme problem. Og nu bliver det min arbejde kørt over. Nej. Er der folk, der har det samme problem? Og der er ingen, der ved, hvad man skal gøre for at løse problemet. Og Introversion siger, at så længe det er en alfa-version, vil de fokusere på features i spillet, og ikke på at løse box. Så det irriterer mig lidt, og hver gang de kommer med en ny alpha version, en ny opdatering til det her spil her, så retter de godt nok nogle af de gamle box, som har været. Men der popper bare 10 nye op i stedet for. Og sidst, jeg har faktisk lavet en film før også, hvor jeg ville vise Prison Architect, hvor jeg så har spillet det. Men ikke overhovedet noget at komme i gang, så blev jeg ramt af et bug, hvor mine folk ikke kunne bygge strøm lige pludselig. Der var ikke nogen vej over til at bygge strøm, og der var masser af vej. Så den her video her, den kan være 5 minutter, og den kan være en time, og jeg spiller bare indtil et bug rammer, og jeg kan komme længere. Så det må I leve med. Lad os gå i gang. Hernede der har vi vores lille menu af foundations, fundamenter til vores bygninger. Vi har forskellige materialer af både gulv og vægge. Så har vi de forskellige rum, vi kan inddele vores bygninger i. Objekter, det er alt, hvad vi putter ind i vores rum til vores fængsel her. Så er der noget staff, ansatte. Utilities er vores strøm og vand. Og så er der bureaucracy, det har jeg ikke åbent endnu. Det er fordi, jeg ikke har nogen fængselsinspektør. Men bureaucracy, det er simpelthen, der kan du, opgradere og udvikle nogle ting. Og deployment, det er simpelthen, hvor at du kan bestemme, hvor dine vagter skal gå hen, og hvilken rute de skal gå, og hvor de skal være, og hvor de ikke skal være. Og interface mode contraband. I den sidste opdatering, der kom til Prison Architect, der havde de indført smuglergods. Og jeg tror, at den her contraband, ja, knap hernede, så man kan se, hvis du finder en kniv for eksempel, så kan du se, hvor den kniv den kommer fra, og følge den hele vejen tilbage, og bla bla bla. Emergencies, der har vi politi og brand, og hvad hedder det, ambulance. Og så clone tool, rigtig brugbart, hvis man skal lave mange celler på én gang. Så kan du kopiere dem og sætte dem ind et nyt sted. Og så er der planning mode. En fed ting i Prison Architect, er, at vi kan sidde her og gøre sådan der. Og gøre sådan der. Sådan der. Og det er simpelthen bare, at vi tegner direkte ned på mappet, imens vi planlægger, hvordan vores fængsel det skal se ud. Og din arbejde, du begynder ikke at bygge på det, det er først, hvis du tager et fundament og gør sådan her. Nu går det i gang med at bygge herop. Vores arbejde, der er rundt her med et gule trøje på, ikke bygge der. Og det er fordi, jeg har sagt, at de skal bygge fundament her, men det andet, der har jeg bare lige tegnet omridset af det. Og på den måde, der kan du faktisk sidde og tegne hele dit fængsel, og så bygge det bagefter, når du kommer til penge. Så det er jo nice. Og det første, vi skal gøre, er lige at lukke en gang for indsatte. Der er ikke nogen grund til, at vi får indsatte, når vi ikke har nogen celler at putte dem ordentligt. Og grand, skal vi se. Detention center. Ja, tak. Jo, og vi skal lave den her holding cell. Og det var en af de ting, der gik galt for mig sidst, jeg prøvede at filme den her film. Da jeg byggede mit
en holding cell, og jeg havde puttet alt ind i, hvad der skulle gøres. Så hvis jeg finder holding cell her, så siger den minimum størrelse 5x5, og det var det. Indendørs, det var det også. Der var et toilet, og der var en bænk. Room requirement enclosed. Den blev ved med at poppe op, og det var ligegyldigt, hvad jeg gjorde. Så den kunne ikke godkende, at jeg havde bygget den her holding cell her. Og uden holding cell, jamen så, når jeg får fanger, så har min vagter ikke nogen steder at putte dem over i. Og jeg fik aldrig nogensinde klaret den her mission her. Så det gik rimelig meget vasken. Og det var pisse ærgerligt, og jeg håber fandme ikke, at det sker igen i dag, fordi så venter jeg med at spille det her spil, til det kommer i beta eller andet. Fordi der er ikke nogen grund til at spille, bruge tid på et spil, der ikke virker, som det skal. Og hvis vi laver det her til vores, så skal vi lige have den der væk igen. Fordi det er træls. Sådan der. Ups, så har vi vores bygning færdig her. Og vi skulle have noget strøm, det var det jeg ledte efter. Utilities. Power station. Den smider vi bare der. Og en vandpumpe, den smider vi bare der. Og en kapacitator, smider vi bare der. Og electric cable. Og så. Og. Haps. Og skal vi have noget vand ind i? Ja, det skal vi, fordi vi skal lave det der lokomer. Det kan man måske ikke køre hjem der, eller hvad? Hvad er satan? Åh, nu sletter den bare det hele. Kapacitor, DR, vandrør. Sådan der. Sådan der. Nå har de bare smidt den der, og der er nogen, der står hernede og får sådan en smøg eller et eller andet. Fint nok. Så speeder vi lige det her op, fordi der er ikke nogen grund til at sidde og vente på det. Ui! Det vidste jeg ikke, man kunne. Spisetid. Gå væk. Gå derop igen. Sådan der. Så er der strøm på. Det går alt for hurtigt til at kunne følge med nu. Materialer, så skal vi lige have sat et hegn op rundt om det her skidt her. Sådan der. Og vi skal smide en staff door i der. Og så skal vi have prøvet nogle ting ind i vores holding cell. Og det var en bænk. Der. Og så bare lige for at være flink, så smider jeg også lige et par senge ind her. Fordi det er sådan, at når mine fanger kommer til fængslet, så bliver de først ført ind i den her holding cell. Og ind i den her holding cell, der sidder de og venter indtil de kan blive flyttet over til deres rigtige celle. Og hvis jeg ikke har nok rigtige fængselsceller til min indsatte, så bliver de bare siddende i den her holding cell. Og de indsatte har ligesom i Sims nogle forskellige krav, de stiller til mad og toilet og bad og sove og underholdning. Og derfor er det en god idé at smide noget ind i den her holding cell, så de kan få for eksempel få sovet og få sættet ned og slappet af. Og toilet, fordi det skal de også kunne komme til. Og de er ikke så generede, så de skider bare, hvor det passer dem. Og selvfølgelig nogle bad, sådan der. Og sådan der. Så skal vi have det her drain. Kan man godt? Smid det sgu bare der. Kan man gøre sådan der? Ja, det bliver det nu. Telefoner. Så de kan få kontakt med familien. Og TV eller pool tape. Hvad koster det? 300? Hvad koster det? 200? Der er den der. Hvad vej skal det vende, der er skidt her? Sådan der. Og to fjernsyn. Er der andet, jeg mangler i den her holding cell? Indendørs, toilet, det har vi. Bænk, det har vi. Fint.
Og så lige for at... Bare lige så det ikke er lige så åbent, så knalder vi sgu lige en væg op i der. Sådan der. Og det her, det er det mindste land, jeg bygger på nu. Du kan få, der er meget større land at bygge på end det her, men der er ikke nogen grund til det, fordi lige om lidt, der bugger spillet. Og så kan jeg faktisk ikke komme videre, så jeg når aldrig at komme så langt. Okay, se, den der skal væk sådan der. Det næste vi skal have, det er et bad, gårdsplads, køkken, kantine. Hvordan skal vi bygge det her? Hvordan skal vi bygge det her? Hvis vi nu bygger en cellegang herover, hvis vi nu fylder rækken ned her med celler, fængselsceller, hvis vi kommer til det, så det fylder sådan cirka halvdelen eller hvad. Og så kan vi have kantinen hernede måske. Og vi kan bruge den her, fordi det er så skismart. Hvor mange regner vi med at blive? Sådan der, kantine. Laver lige... K. Sådan der. K. For kantine. Og køkken, det er det samme. Og så gårdsplads, det bliver bare herude et sted. Og så et bad. Bad, det bygger jeg ind i cellerne. Så det kan være, at vi lige skal... Grants. Administrationscenter. Nej, cellblok A. Ja tak. Ratio prisoners capacity to 15. Fundament. Ja. Skal ikke lære mig, hvordan man spiller det spil der. Blok. 1, 2, 3, 4. Lige 2 sekunder. 1, 2, 3, 4, 5. Ja. Hvordan kan vi så indrette det her bedst muligt, så det bliver et fængselscelle? Lang er det. 44. Så kan vi få en dobbelt. Yes. Dør i der. Og væk med det der. Og væk med det der. Og så en celle, den bygger man ved... Den skal faktisk hedde 3x2. Faktisk... Sådan der, hvis man... Se, 1, 2, 3 gange 2, 1, 2. Men for at spare plads, så kan du faktisk gøre sådan her i stedet for. Så hedder den stadigvæk 1, 2, 3 gange 1, 2. 3 gange 2. Den her sidste stump her, den skal også bare være markeret som celle. Men nu har vi bygget det her så kæmpe stort, så vi kan godt lige flot det lidt. Op. Så hvis vi nu gør sådan der, så bliver alt det her lavet om til celler. Hvordan går det egentlig herovre? Oh. Er de helt færdige? Hvad sker der så nu, når jeg laver det her om til en holding cell? Jeg mangler toilettet. Det virkede! Woohoo! Jeg var altså lige bange for, at det ville sige det der fis igen, men det gjorde den ikke. Og så er holding cell streget ud deroppe. Ka-ching! Og hvis vi skal spare penge, så kan vi faktisk gøre sådan her. Rooms og... Hvorfor kan jeg ikke se noget? Hvorfor kan jeg ikke se noget? Shower, der var den. Lige går sådan her. Ah, nej! Nej! Hvad gjorde jeg? Hvad gjorde jeg? Hold op! Gå tilbage! Okay. Holding cell skal være enclosed, og det har noget at gøre med... Er det fordi, det skal deles op med den her halvvæg, måske? Det kan være, jeg har fundet ud af noget, som ingen andre har fundet ud af. Nå, vi kunne ikke spare tid og penge der alligevel.
Er der noget andet, de der kan gå i gang med? Jo, de kan gå i gang med at bygge køkkenet hernede, fordi det kræver ikke så fandens meget. Andet end de bare skal bygge det her fundament her. Lash! Og fjern alt det der. Lash! Requires entrance. Hvis vi nu smider... Hvis vi bare smider en almindelig dør i. Der. Og der. Sådan der. Og så kan jeg sidde og tage en videre heroppe imens. Haps og haps og haps og haps og haps og haps og haps og... Og grunden til at jeg sidder og tegner hver enkelt celle, det er ikke fordi jeg er dum. Men det er fordi... At... Jeg gerne vil... Se hvordan det ender det her. Og det ender af helvede til. Så hvis vi nu gør sådan her i stedet for. Hvis vi nu... Hvor meget fylder en celle op her? Så meget der. Hvor stor er gang, så er han 5 meter. Hvor meget plads har vi herovre? 5 og... Og hvor meget plads vil vi få herovre, hvis vi gjorde... Det tror jeg, vi gør. Vi fjerner det der, og så bygger vi celler ind imellem her. Og bup, og bup, og bup, og bup. Og grunden til at gøre det, lige i det her tilfælde i hvert fald, det er, at så får vi celler herinde. Og så ude i siderne, der laver vi bad. Og toilet. Og hvad fanden skal det ellers have? Celler. Der er også isolation. Så laver vi... Execution room. Ej, det kan man ikke lave endnu. Kan man? Electric chair. Fedt, giv videre om det virker. Fordi så skal vi da i hvert fald have det. Nej, det kan ikke være der. Hvad var det jeg kom fra? Jo, i de her, i enderne herude, der bygger vi fællesrum. Og vi bygger bad. Der, bad. Og så måske et rengøringsskab. Og besøgsrum. Jeg ved ikke rigtig om vi bygger besøgsrum. Fordi så skal vi, vores indsatte ikke gå så langt. Når det er at de skal klare de der ting. Fordi de bliver bare pisse sure hvis det er. Er det rigtigt det der? Bop. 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 Yeah. Nej. Jo. Hvorfor er det så det der T der? Okay. Ja, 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 jeg er med igen. Og så smider vi bare igennem. Nej, vi lader det være åben sådan der. Vi lader det være åben sådan der. Hops. Kom væk, sådan der. Hvordan går det hernede? Yes, der mangler strøm. Utilities power cable. Wow. Nej. Trækker det her i stedet for. Så her der laver nemlig køkken, så der skal være sådan noget strøm rundt i det. Værk, sådan der. Hvad sker der der? Ja, sådan der. Så kan de lige få tiden til at gå med det imens. Ups. Og så skal de snart til at bygge vores første celle her. Hvor mange får vi? 2, 4, 6, 8, 10, 11, 13, 15, 17, 19, 21 celler får vi. Så det er jo faktisk fint nok. Ej, mit køkken er jo fandme alt for stort, hvis det skal. Hvis det skal bygge. Hvor lander den henne? Det var da træls. Nå. Det tager vi, når vi kommer dertil.
Og de er ved at få lagt kabler ind, det finder. Og så i Prison Architect, der kan du få fra low risk, normal risk og high risk indsatte. Alt efter hvor farlige de er. Og low risk, de går næsten og passer sig selv. Normal risk, de lidt mere, hvad hedder det sådan, kommer op og slås og brokker sig over alt muligt. Og så er der high risk, de brokker sig over alt, de slås om alt og alle, og så prøver de at flygte konstant. Og her i den nye update, der er kommet til Prison Architect, der har de nemlig lavet, at high risk fanger, de kan grave tunneller ud under fængslet. Så det er altid en god idé, når du har high risk fanger, så placerer dem ind i midten af dit map her. For simpelthen at undgå, at du ikke opdager, at de graver sig ud under. Og det er faktisk, jeg tror det er det her hegn her. Det her hegn, det er sværere for dem at grave sig ud under det. De kan godt, men det tager længere tid, end hvis du bare har et almindeligt hegn, ligesom det jeg har sat herop. Det der. Er de færdige? Yes. Så kan de nemlig få lov til at lave noget hegn. Og igen der. Ja, tak. Og heroppe, der tror jeg, vi bygger en kontorbygning. Så der skal vi ikke have noget hegn op. Og så skal vi have en væg. Hvor kommer vores strøm? Det kommer der. Og vi skal have en væg. Der. Ind til køkkenet. Og i den væg, der skal vi have staff door. Hops, hops. Og grunden til at smide staff door ind til køkkenet, det er, hvis du sætter en almindelig dør i, eller en jail door her, så render din indsatte faktisk ind og stjæler knive ind i køkkenet. Så der fængsels der deroppe. Og noget andet, jeg lige har glemt, vi skal have metaldetektor ind. Her. Så den bimler og bamler, hvis der er nogen, der kommer ind med en kniv eller et eller andet. Så skal vi have trukket vand. Og ned. Ching! Jeg ved ikke lige, hvor håndvasken de skal stå hun lige. Det bliver bare der. Affald! Da da da! Men så er det jo faktisk ved at være klar til, at vi kan få vores første indsatte smidt ind. Det kan være, at jeg skubber dem op for det nu. Sådan der. Jamen i hvert fald, indtil videre, der er det jo gået fint. Jeg er ikke blevet ramt af noget bug endnu. Jeg havde det her med min holding cell, men det ser ud til, at jeg fik snørlet mig ud om den af en eller anden mærkelig årsag. Det var alt for den her gang. Tak fordi I gad at se med, og jeg håber, I kunne lide det. Som altid, skriv til mig, hvis I har nogle spørgsmål. Vi ses.